Tillykke med fødselsdagen. Happy birthday, som man siger. Prøv lige at se her. Her har vi to idéer, så den første er her. Så har vi en masse slik. Hvad for noget slik du bruger, det er helt op til dig. Men vi skal have nogle større stykker slik og nogle mindre stykker slik. Vi har brugt Ritter-sport, og så har vi brugt noget, der hedder Happy Wafers. Vi har en stor kasse og en lille kasse. Hvad for nogle størrelser du har på din kasse, det kommer helt an på, hvad din far og mor kan finde, eller hvad du kan finde i skabet. Men de skal passe sådan nogenlunde, så du har lidt plads til slikket imellem, som du kan se her. Hvad for nogle farver det her? Det er helt op til dig. Vi har brugt de her kasser her, men altså vi gør sådan, at vi dekorerer dem, så det er okay. Og vi har en lille flot ting her til Happy Birthday. Og så bruger vi noget enhjørning af dekorationspapir til at dekorere vores kasser. Som jeg siger, det er ligegyldigt, hvilken kasse du har, fordi vi har jo så dekoreringspapir. Så har vi dobbeltsidet tape her og en saks. Dobbeltsidet tape, fordi det er meget nemmere at bruge, men hvis du kun har noget normalt tape, så er det helt okay. Du bruger en saks eller en cutter, som vi har her, men det er jo altså nemmere, hvis du kan bruge saksen der kort, og det kan godt være, at vi får lidt problemer her. Så det vi gør, det er, at vi åbner vores kasser her i siden. Vi vil være sikre på, at du klipper den der, hvor foldet er. Og det gør vi så i hver side. Og så kan det åbnes på den her måde her, som du kan se. Super! Okay. Og så er vi simpelthen klar til at se, hvordan det fungerer, hvis vi nu putter låget på og åbner det. Så kan du se, at vi skal have lidt tyngde, når det er. Derfor limer vi så noget af slikket her på siderne. Og vi bruger Ritter-sport, men du kan bruge hvad som helst. Og så har vi en lille overraskelse, en ekstra overraskelse i midten, for at få den her tyngde på den. Vi har valgt, at det skal være en. Her. Og så kan du se her, dobbeltsidet tape. Det virker helt vildt godt. Og vi putter Ritter-sportene på. Hvad for noget slik du bruger, det er helt okay, men det skal selvfølgelig være indpakket. Og så er vi klar med den næste boks. Vi gør nøjagtigt det samme. Men du kan se her, at den her boks, den har lige en forstærkning forneden, som jeg har forstærket med noget tape. Bare for at være sikker på, at det ikke falder sammen, når det er, vi åbner den her. Og så kan du se her, vi kan også bruge cutteren. Sådan, så er det det samme problem som sidste gang. Vi skal lige have noget tyngde på. Og så dekorerer vi kassen. Den anden kasse behøver jeg ikke rigtig at dekorere. Men den her synes jeg, det ville være godt, hvis jeg den dekorerer det. Så du behøver ikke at dekorere din kasse. Hvis din kasse det er fin nok, jamen så er det helt okay. Sådan. Så er vores enhjørningkasse klar til at få lidt tyngde på indenfor. Det vil sige, at hvis du nu ønsker at dekorere din kasse, så skal du dekorere den, før du putter slikket på. Sådan, pick up waferne her. Så har vi lige den på. Eller en bar. Sådan, og så putter vi den her i midten. Vi tester det lige, før vi sætter den på, for at være sikre på, at den bliver klæbet på i midten. Super, det passer jo lige perfekt. Du skal endelig huske, når du vælger slikket, så skal det være den rigtige størrelse eller tykkelse. Og vi lige sætter den lige fast nu her. Ved, det virker. Du skal måske putte mere tape på. Sådan. Den er nemlig ikke så tung, den her. Så er vi bare klar til at sige tillykke med fødselsdagen. Og så kan du klæbe noget fast op ovenfra, hvis det er det, du har lyst til. Men nu vil vi lige se, hvordan det fungerer først.
Super! Så er vores fødselsdags overraskelse bare klar. Og du kan se her, hvordan den fungerer. Bare super. Jeg håber selvfølgelig, I har en rigtig god fødselsdag med den her. Og nu kommer den anden idé, som måske du også har lyst til at lave. Eller du har måske lidt mere lyst til at lave den anden. Som du kan se, det her er smukke stjerner og enhjørninger. Og det kan dekoreres med din yndlingsslik. Her har vi så lavkagen. Og vi har valgt at være yogurella og M&M's og kinderæg. Du skal bruge en limpistol til den her, og så kan du se, at jeg har allerede forberedt vores form. Og formen er 12 cm bred og 12 cm her og 6 cm. I højden er den så 6 cm også, og det passer så til yoghurtet. Men hvis du vil bruge Rittersport, eller hvis du vil bruge Reiter eller Mars, så skal du måske have en anden højde på det. Det her, det er bunden, og den er så 6 cm og 12 cm her, så den passer ind i selve formen. Så hvis du har en anden form, måske har du valgt at have en højde på 6 eller på 8 cm, jamen så skal du selvfølgelig følge det også. Her har vi vores dobbeltside tape og noget smukt gavepapir her. Du kan også bruge noget badebånd. Vi har brugt kinderæg og M&M's og yoghurtte, men hvis du har lyst til at bruge nogle andre slik, måske har du nogle yndlings, så gør du bare det. Vi gør os klar til at lave formen her, og det er her vores limpistol kommer ind i spillet. Hvis du har lyst til at bare bruge tape, så kan du selvfølgelig også godt gøre det. Det er ikke alle folk, der har limpistoler i huset. Sådan, og skal lige passe på, fordi det kan godt blive lidt varmt. Vi sætter den så sammen her. Det her, det er også en super god idé, hvis du har nogle fødselsdagsfester, så kan du rigtig overraskelsen. Men du kan også bruge det som gave selvfølgelig. Og vi bruger vores limpistol her. Sådan. Husk nu endelig, at limpistolen er god også, hvis det er lige et par centimeter eller et par millimeter væk. Så udfylder limen det rigtig flot. Sådan, og du kan altid klippe det overskydende af, eller justere med limpistolen. Og som sagt, du kan bare bruge tape, hvis det er nemmere for dig. Super, så er vores form klar, og nu er det også blevet tørret, så vi kan begynde at klister vores slik på. Vi starter med det dobbeltsidige tape. Vi skal have en streg for oven og en streg for neden, så der ikke er noget, der falder af under transport. Og det er sådan set ligegyldigt, hvordan det ser ud. Det er der ikke nogen, der kommer til at se, når det er først, vi putter det på. Sådan. Og så putter vi yoghurtten på. Og igen. Der er ikke nogen, der kommer til at se vores form, når det er, at vi først er færdige. Og du kan selvfølgelig bruge andre. Men det er vigtigt, at det her det er så indpakket. Fordi det er selvfølgelig noget, vi rører ved. Og det er godt for transporten. Og lige for enden, så kan du se her, der stikker et par centimeter udenfor. Så vi skal lige have dobbeltsidet tape på her. Vi kan klister det sammen, så det ikke falder af ude for enden. Det vil jo ikke se så pænt ud. Super! Sådan, og nu har vi simpelthen fået den ydre af vores kageform. Eller kage. Det er jo egentlig et lille stykke kage, sådan set. Og det nu skal vi så til at fylde det. Og som du kan se, så kan det godt være, at der er noget lidt lim eller nogle forskellige beskidte ting. Og det er jo så derfor, vi skal bruge servietten. Du kan jo så have en fødselsdagsserviet. Vi har brugt en Hello Kitty-serviet, fordi så kan du se her, at vores seam er pink. Det er til en lille pige. Men du kan selvfølgelig også have andre ting, hvis det er det, du ønsker. Og vi fylder det med vores M&M's. Og vi har crunchy M&M's, men du kan have alt andet, hvis det du har ønsker. Sådan fylder vi det lidt, og så putter vi så vores lille kinderoverraskelse i også.
og så fylder vi det op, så det ser bare er rigtig lækkert ud. Men hvis du skal følge, hvis du skal transportere det, så kan du fylde det op der, hvor du er ankommet. Jamen, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber simpelthen, at du får en rigtig super fødselsdag, og vi sætter lige en sløjfe på her. Og hvilken farve du ønsker sløjfen igen, det passer til temaet, som du har. Tillykke med fødselsdagen. Vi håber, du får en rigtig super dag. Og selvfølgelig skal vi have Dannebrog oveni. Men fordi vi transporterer det, så putter vi Dannebrog i bagefter. Jamen, tusind tak. Og selvfølgelig håber vi selvfølgelig på, at du abonnerer på vores kanal, hvor vi laver en rigtig masse af overraskelser her. Og fortæl os, hvordan det gik. Sæt nogle billeder ind af dine overraskelser her. Og selvfølgelig kan du altid sætte at-mærket af de snabel af, og så dine venners e-mails. Og så kan de få en overraskelse. Hej hej!